En lille historie fra Glendalough i Irland. Vikingerne kom jo som bekendt over på de her øer og tog godt for sig af retterne. Først kom nordmændene, de var mere sådan til handel og faktisk nogle meget søde vikingerne, the Norsemen. Men så kom danskerne lidt senere, og de var måske knap så søde. De trængte lidt dybere ind i landet, hvor der var nogle klostre og nogle munkeordner, og de var gode til ligesom at samle på tingene. Og de var ikke så gode til at forsvare sig, så det var det rent til selvbord. Og det gjorde vikingerne, de danske vikinger især, i ret lang tid. Indtil det var sådan, at man fandt ud af at beskytte sig. Så de der 35 store hertuger og høvdinger, der var, de slog sig sammen til det første irske kongedømme og lavede en hær, hvor der var 5 irere per viking for at kunne bekæmpe dem. Det var ikke så godt. Så måtte den danske viking flygte, og så fandt man så et af de her berømte tårne, som I ser bag mig, som egentlig var for at beskytte sig mod vikingerne. Og så kravlede man op i de her tårne, og man havde alle sine dåbsfade og guldkander og hvad ved jeg med. Fordi man håbede jo stadigvæk på, at man ligesom kunne beskytte sig for de her tårne her. Der var især en viking, der hed Thorleif, og han fik slæbt alt det her guld med helt op i toppen. Og da de så til sidst var begyndt at blive lidt tørstige og lidt sultne og sådan noget efter flere dages belejring, så besluttede han sig for, okay, vi må kaste guld ud. Så Thorleif han hjalp med simpelthen at få skubbet mere og mere guld ud af det her vindue, I ser oppe i toppen. Og til sidst så håbede han på, at nu var det nok. Ja, det var det så ikke. Så Thorleif han fik hugget hovedet af, da han kom ud af det her tårn, og blev så begravet profant ude på den anden side af det her hegn. Ja, sådan kan det gå.